Ah, men hold da kælderen lukket, det er godt nok tidligt det her. Klokken er 13 minutter over 6 om morgenen, jeg vågnede for et kvarter siden. Jeg bliver nødt til at have solbriller på, fordi mine øjne de er fuldstændig rødglødende. I kan nok ikke se det, jeg tager den lige på igen. I hvert fald, jeg rykker ned på stranden, venner. Og i dag, der skal vi have den første Q&A kun med mig på den her kanal. Så jeg har faktisk glædet mig til i dag, fordi jeg ved, det er en dag, hvor I ligesom kommer til at finde ud om lidt flere facts omkring mig. Hvad jeg tænker, hvad jeg går og laver i livet, hvor jeg kommer fra, og hips om haps, nu kommer der en møgkøler. Køler! Møgkøler. Det er en hjemløs hund. Skide, skide sød. Men for simpelthen lige at få det mest basale på plads. Ja, okay. Først og fremmest så befinder jeg mig stadig væk på Sri Lanka med momme. Momme han ligger lige nu og sover, fordi han vil ingen steder her i livet. Han vil sove. Ej, okay, det skal siges. Momme han har gjort et rigtig, rigtig godt stykke arbejde gennem de seneste 2,5 år. Hold da kælder, når han lukkede alt det, han har redigeret. Han har altid den røde tråd, så det er jo helt igennem genialt. Måske er det ikke blevet siddende her. Jeg rykker lige hurtigt kameraet. Bare lige en lille tak, der momme lært mig, fordi så kommer der en lille bevægelse i kameraet. Det er rigtig, rigtig lækkert. Vi rykker herover. Det tror jeg, momme han også synes, det havde været fedt, det her. Nu er det overhovedet ikke mommas kanal mere, så det skal han slet ikke blande sig i. Men vi skal lige hurtigt have det mest basale på plads, for der er rigtig mange, der bare spørger om sådan nogle gængse informationer som mit navn, alder, fødselsdag, hvor jeg er fra, hvilken skole jeg er gået på, bla bla bla. Mit navn er Jonas Palu. Det er sgu fedt lige at vide. Jeg er 22 år gammel. Jeg fylder 23 den 5. maj, så jeg er fødselsdag der. Husk lige at sende en lille gave. Jeg er fra Gug i Aalborg i Nordjylland, så man kan ikke komme mig mere nordpå. Okay, du kan komme til Jørgen, du kan komme til Blokhus, Frederikshavn, Skagen, Lykken. Jeg har to brødre. Jeg har en køter, en hund, en bitte firbenet ven. Kald den hvad I vil. Den hedder i hvert fald Messi. Messi Palu, den har en Instagram, den kan I lige tjekke ud. Hvis I stadig godt kan lide den her video, så glem ikke at gå ned og smide et kæmpe stort like. Og hvis I endnu ikke subscribe her til min kanal, så vil det betyde latterligt meget. Nu har jeg heller ikke rødglødende øjne mere, det kan jeg godt love jer, for nu er jeg frisk som havørn, og vi skal finde en ny lokation. Fordi mormor han har igen lært mig det der. Find lige en anden lokation, Palle. Du skal ikke sidde på stranden hele tiden. Øj, nu skal jeg op herfra. Åh, mine stive skanker. Hold op. Vi er simpelthen nået til allerførste rigtige spørgsmål her. Og jeg tænker faktisk bare, at vi tager dem i den rækkefølge, som de står. Vi gider ikke alt muligt om hej med at bla bla bla. Så første spørgsmål, det kommer her. Det var sgu da et mystisk spørgsmål. Hvor mange gange tømmer du skisækken dagligt? Bop, så bliver det jo nok personligt fra start af. Man må da sige, at vi lægger hårdt ud. Fy for den lede. Nå, man kan jo lige så godt være ærlig her fra start af. I Danmark? Der tror jeg sgu, jeg tømmer den en enkelt gang dagligt, hvis det er. Der er ikke behov for så meget andet, fordi det er så vældigt mad, jeg spiser. Her på Sri Lanka, der kan det være helt op til 25 gange om dagen. Det kommer an på, hvilken slags mad, jeg har fået. Der render jeg fandme ud på kommende morgen, middag og aften. Det løber ud af mig. Frygt for et spørgsmål, men nu er vi ligesom i gang. Lad os komme videre. Vi er simpelthen igen rykket ned til vandet. Afsindigt tæt på vandet, det kan jeg godt love jer for. Og næste spørgsmål, så... Hvor er vandet? Nej, vi rykker lige. Det kan jeg ikke lide. Men næste spørgsmål, det er simpelthen... Hvor meget vejer du? Så skal vi lige hurtigt op i fitness, for i deroppe, der har de en vægt. Jeg har taget på. Lige nu der er bulgur, jeg kan godt fortælle jer. Jeg har aldrig nogensinde spist så meget før. Der har vi jo vægt, men altså, der er ikke så meget på den vand her. Det skulle bare være stå og så kigge på den. Bum. Hvad? Nå jo, jeg har sgu da kameraet i hånden. Okay, det var sygt det der moment. Den sagde 85,9. Men jeg havde lige glemt, at jeg havde kameraet i hånden. Jeg prøver lige hurtigt at stille kameraet her. Jeg er på 84! Ja tak! Jeg var først lige skuffet. Næste spørgsmål. Kommer I til karneval? Æder så sus meget, vi gør. Det glæder jeg mig om. Nogen til at elsker karneval. Selvfølgelig kommer vi til karneval. Tag endelig til karneval alle sammen i Aalborg. Jeg tror faktisk, det er 28. maj. Jeg glæder mig om nogen. Jamen, det er det sygeste. Det kan eddermane med anbefales. Gud fader, vi var op med skankeren. Det er noget, jeg allerbedst kan lide. Er der et land, I absolut ikke skal til? Eller er I bare klar på det hele? Bop. Altså i tidernes morgen, der var vi sådan set klar på alt. Der var ikke det land, vi ikke skulle til, om det var Nordkorea, Somalia, Grønland. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg siger Nordkorea og Somalia. Er det fordi, jeg anser dem, som har været de slemmeste lande i hele verden? Ej, jeg ved det sgu ikke. Vi var i tidens morgen klar på det hele, og så gider vi ikke snakke mere om det. Vi lukker den bare der. Bop. Jeg har hoppet i en liggestol op med skanker, så vi kender det. Man skal jo have det godt her i livet. Man lever kun én gang. Husk altid på det. Man skal sgu sidde behageligt. De næste to spørgsmål, der kommer, den kører vi lynhurtigt. Fordi det er de mest to efterspurgte spørgsmål. Har du en kæreste? Og hvor ofte træner du? Jeg træner meget sjældent. Det er simpelthen det første spørgsmål. Det sker i ny og næ, men folk de spørger mig rigtig ofte. Men nogle gange der kan bedle også godt snyde lidt. Selvfølgelig har jeg også en del eller to. Det er rigtig rart faktisk, fordi så kan man også bare mærke, okay, man lever sgu, man har det sgu godt. Der er lidt at tage fat i. Og det andet spørgsmål var, har du en kæreste?
Og nej, jeg har skam heller ikke en kæreste. Jeg mangler en lille prinsesse her ved siden af mig. Prinsesse, det kunne jeg så aldrig nogensinde finde på at kalde hende. Det er simpelthen kun københavner, har jeg lært. De første gange prøver han sagde, åh, min lille prinsesse. Altså ikke til mig, men til en kvinde. Jamen, jeg var da helt målløs. Jeg vidste ikke, det var det for noget. Hun er da ikke nogen prinsesse. Hun kan da i hvert fald ikke prale af at have betegnelsen prinsesse. Prinsesse, det er noget, man er født ind i. Det er sådan nogle københavner, altså. De kalder det altid små prinsesser, faktisk lille prinsesser og sådan noget. Det lyder herrens. Nej, det gør man sgu ikke i Nordjylland. Jeg kalder dem bare damer, tror jeg. I hvert fald. Jeg træner meget, meget sjældent, og jeg har ikke nogen kæreste. Og det spørgsmål var, det jo ikke en doktorafhandling, vel? Nej, lad os nu komme videre. Jeg skal lige have dig med. Ramon og dig, Maja, sammen, da han var en del af Casio. For det første, så tjek lige udsigten her. Altså, det er et virkelig, virkelig, virkelig lækkert sted, jeg står ved poolen på sig selv. Men for lige at vende tilbage til spørgsmålet, så var det sådan, at inden Maja vi startede på YouTube, der havde han en anden YouTube-kanal, hvor han spillede FIFA sammen med en lille gut, der hed Jones, Jonas Sørensen, Jørgen. Kært barn har mange navne. Og jeg kunne lidt godt fornemme, okay, hvad fanden gør jeg her? Jeg skal have Maja med ud og rejse. Jeg blev nødt til at hijack ham. Så jeg begyndte jo at kille ham lidt under tæerne og sådan noget, og han blev i godt humør, Maja. Og så endte det sgu med, at han til sidst bare vinkede farvel til Jonas Sørensen, og så kom han score på mit hold. Så han gik fra den ene Jones over til den anden Jones. Jonas til Jonas. Okay, måske det ikke var sådan, det præcis gik til, men i hvert fald Jonas Sørensen, ham der. I kender ham nok ikke, men han er også en mindre gut. Han laver lidt Twitch og sådan noget, har også lavet YouTube og sådan noget. Men jeg må med, at vi var også rigtig meget sammen, dengang han havde Casio-kanalen med Jones. For vi skulle ligesom planlægge vores rejse, og det tog over et halvt år. Vi har selv planlagt hele vores rejse. Ja, jeg koger, det er helt sindssygt. Min skisæk er fuldstændig våd. Det var da utroligt. Når jeg snakker om skisækken, så er der en, der også har stillet et spørgsmål om skisækken. Paluk, din skisæk er ved at være noget så stor i forhold til mommes. Det er også rigtigt. Det bulker. Jeg prøver at se, hvor stor jeg kan blive. Det er fordi, jeg gerne vil have rigtig, rigtig store muskler. Og der står rigtig, rigtig, prøv at se der. Bum, bum, bum. Der er rigtig, rigtig mange poolmænd. Og de kigger alle sammen på mig. Jeg skal videre herfra. Ad, tager du snus? Om jeg tager snus? Nej, fy for den lede hankat. Det kunne jeg da aldrig nogensinde finde på. Snus, det er sådan en lille klam pose, man stikker op i overlæben her. Fy for den lede. Aldrig i mit hele liv har jeg nogensinde prøvet at tage et stykke snus. Ej, det æder mig ikke mig. Det kan jeg godt love jer, for jeg synes sgu, det er nasty. Puh, da, da, da. Slet ikke mig. Snus. Ej, puh, da, da. Der er nok mange af jer, der ikke tror på, at jeg aldrig nogensinde har prøvet at tage et stykke snus. Aldrig nogensinde har det været i nærheden af overlæben, af røven, mellem tæerne, eller hvor delen man nu kan tage det hen. Ej, føj for den lede. Det synes jeg virkelig, virkelig, det er ulækkert. Bare lad være. Der er ingen grund til det. Det er ikke særlig sejt. Føj for den lede da. Et andet lynspørgsmål. Hvor mange sabbatår har du haft? Jeg er pt. I gang med mit tredje sabbatår. Inden det her, der gik jeg på et handelsgymnasie, som jeg så blev student fra. Og så lige siden der har jeg faktisk bare haft sabbatår, sabbatår og nu mit tredje sabbatår. Vi vil være nået til vejs ende, og vi slutter simpelthen af på det mest syge spørgsmål nogensinde. Det er nok også kun den hårde kerne, der faktisk sidder med lige nu her. Så nu får jeg en lille hemmelighed at vide. Eller hemmelighed og hemmelighed. Hvis du skulle være et dyr, hvilket dyr ville du så være? Det er jo fuldstændig komplet, sindssygt spørgsmål. Men nu skal jeg lige høre, drøjer jeg, vi snakkede en gang om, tro det eller ej, at hvis vi nogensinde skal lave en YouTube-kanal, så skal vi ikke bare hedde drøjer og paluk, paluk og drøjer. Så skal vi hedde rotten og køderen. For i drøjer jeg, vi har en eller anden underlig jargon med hver gang vi er sammen, så kalder vi hinanden for køder eller rotte. Så hvis vi nogensinde skulle have en YouTube-kanal, så bliver det altså rotten og køderen. Fuldstændig åndssvagt. Det er totalt barnligt. Men i hvert fald venner, jeg håber bare, I har nyt at følge med i den her video her. Det har været en fornøjelse at filme. Skide, skide hyggeligt. Glem endelig ikke at smide et like, og hvis I heller ikke har subscribet, så vil det også betyde latterligt mig, så går lige ned lige at bruge fingerspidserne, og så lige dik, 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 dik. Så I får trykket lidt rundt omkring der, hvor I nu engang skal trykke. I skal ikke unlike. Det vil være så dumt. Helt, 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 helt dumt. Vi skal have den her kanal heroppe på 50.000 følgere. I hvert fald venner, vi ses simpelthen bare i vores næste video. Kan I have det, som I ser ud? Skide, skide godt. Indtil vi ses igen. Vi snakkes bare ved. Moin.